Når du kommer ind på sproget.dk, så vil forsiden se sådan her ud. Og her kan du selvfølgelig scrolle ned og se, hvad der findes på siden. Men du kan også gå ind i råd og regler heroppe for oven. Og her er der selvfølgelig nogle ting, du kan gå ind og kigge på yderligere. Men hvis man nu går hen på heroppe til øverst til venstre, hvor der står under råd og regler, hvor der står typiske problemer. Ja. Typiske problemer. Så herovre til venstre får du en lang liste af de her typiske grammatiske emner, som vi laver fejl i. Altså jeg starter med ad eller af, og så kommer der adjektiver og videre dernede af. Og man kan se mange af dem, det er det der med endelserne ende eller ene, eller et eller flere ord. Vi fortsætter, at det hedder det hans, hendes eller sin, noget omkring komme, sjovt nok. Lægge eller lægge, nogen eller nogle, og så videre ned. Det er alle de her typiske grammatiske problemstillinger, som vi kender. Så her er det faktisk en rigtig god idé, at du finder, eller tænker på, hvad er det egentlig, jeg typisk laver fejl i? Hvad er det, jeg har svært ved? Du klikker dig ind på det, du går ind og læser om det, og så er det en rigtig, rigtig fed idé, hvis du sætter dig så meget ind i det, at du kan lave en lille vejledningsfilm i, hvordan man skal løse de her problemer. Så det synes jeg, du skal prøve.